Jens Joel, du er med os fra Bruxelles. Fortæl først, hvilke spørgsmål der er de vigtigste på dagsordenen i EU lige nu. Jamen, det er jo klart, at det her formandskab, som vi står overfor i Danmark, kommer til at blive meget påvirket af den økonomiske krise. Det er det helt afgørende. Der skal simpelthen styr på butikken, der skal ryddes op i økonomien. Men så er der et par andre konkrete ting, som vi blandt andet fra dansk side skal være med til at presse på for, altså noget, der kan få os ud af krisen. Det handler om, at vi skal have fastlagt det budget, EU skal have de næste mange år. Vi skal have lavet noget på klima og energi, og vi skal spare på energien, og så skal vi have lavet noget for at forbedre det indre marked. Ja, men kan du prøve at forklare lige kort, hvad den finanspagt den går ud på, og også hvilke fordele og ulemper der vil være for Danmark ved at træde med i den? Altså man kan sige, først og fremmest så handler finanspagten om, at man skal have styr på økonomien. Det betyder, at man skal simpelthen have lavet nogle regler, sådan så hvis nogle lande bruger mange flere penge, end de har, så skal de automatisk korrigeres. Altså så skal der simpelthen træde en mekanisme i kraft, sådan så politikerne de ikke kan sige, vi bruger lige lidt flere penge i år, fordi det skal nok gå til næste år, der er jo ikke valg eller et eller andet. Ikke? Der skal man simpelthen være sikker på, at folk ikke bruger flere penge, de har. Og der vil finanspagten gå ind og lave nogle automatiske mekanismer. Så kan man så sige, skal Danmark med det eller ej? Det ved vi ikke endnu, men vi ved, at det er i Danmarks interesse at påvirke det så meget som muligt. Og så ved vi også, at Danmark har en helt speciel situation, fordi vi har et forbehold. Så vi er nødt til at finde en mulighed, hvor Danmark kan komme med, uden at vi kommer ind i euroen, fordi det skal vi jo ikke. Ja, altså man hører meget om, at det i virkeligheden er Sarkozy og Angela Merkel, der styrer EU, og også EU's præsident Herman van Rompuy. Har Danmark nogen reel magt i EU ved deres overtagelsen af formandskabet? Danmark har en stor magt på den måde forstået, at vi kan være med til at samle. Altså der er også mange, der snakker om, at hvordan kan vi være formand, når vi er uden for euroen. Men faktisk så siger Angela Merkel jo også, at vi kan være en ganske glimrende formand, fordi vi kan være med til at finde kompromis, som både dem, der er med i euroen, som vi skal finde en løsning for, og dem, der ikke er med i euroen, kan leve med. På den måde kan vi bygge bro, og vi spiller en stor rolle. Altså, vi har også dygtige danske diplomater, vi har mange politikere, der arbejder med det her, så man kan sagtens spille en rolle, man kan sætte en dagsorden. Men den eneste måde, man faktisk som et lille land kan få indflydelse på, hvad der sker i en globaliseret verden, det er, hvis man går ind og påvirker igennem EU-systemet. Og der har Danmark jo en unik rolle som formand, fordi der sidder man faktisk for bordenden og kan være med til at bestemme, hvad er det, der kommer på dagsordenen. Ja, hvis vi lige skal prøve at kigge lidt længere frem, hvad er det så for nogle udfordringer, der EU står overfor de kommende år? Jamen det er klart, det er jo stadigvæk den her eurokrise, den kommer ikke til at blive løst i løbet af det danske formandskab, eller for den sags skyld i 2012. Det vil tage rigtig, rigtig mange år at få genopbygget den europæiske økonomi. Men det er jo også klart, at vi frem til 2020, der står vi over for en situation, hvor vi fundamentalt skal omlægge vores energiproduktion. Midt i alt det her er der stadigvæk stor forskel på rig og fattig i Europa, og derfor så skal EU også gøre en kæmpe stor indsats for at få hjulpet nogle af de fattigste og mindst udviklede områder i EU. Så der er både sociale, miljømæssige og økonomiske udfordringer de kommende år. Ja, man taler også meget om det demokratiske underskud i EU. Hvordan har demokratiet det egentlig i EU, efter din vurdering? Demokratiet har det sådan set fint nok. Der er to problemer med demokratiet, tror jeg. Det ene er, at det lige nu går meget, meget hurtigt, og at krisen og markederne bestemmer rigtig, rigtig meget. Og nogle gange er det faktisk ikke politikerne, der træffer de beslutninger, der skal træffes. Nogle gange er det faktisk finansmarkederne, der træffer de her beslutninger. Det er et stort demokratisk problem, og derfor skal vi blive bedre til at tøjle finansmarkederne. Punkt nummer 2 er, at det er selvfølgelig klart, at vi har den udfordring med EU, at hvis danskerne forholder sig primært til, hvad der sker i Danmark, og tyskerne forholder sig primært til, hvad der sker i Tyskland, så forbliver EU noget fjernt. Og så længe det er sådan, så vil folk heller ikke rigtig engagere sig i det, og det er et problem. Der har vi politikere en opgave med at gøre det interessant og vigtigt, og fortælle folk, at det faktisk betyder noget for deres hverdag. Tak fordi du var med os herfra. Selv tak.